Hej, og velkommen. I dag der skal vi spille på CPG sammen med Frederik. Frederik, ja, ham her. Eller hvor er det der? Nej, ikke ham der. Ham der, ja. hvis I kan høre noget ekko, så er det fordi, vi sidder sådan en anden. Og det der larm, der er i baggrunden, det er... vi ved ikke lige helt, hvad det er. Det er sådan en bug, der er der. Og jeg kom fra det er mig. Det er mig. Okay. Jeg glemte at vælge en. Men ja, vi ved ikke lige helt, hvad det er. Så, ja, så det må I ønske for det larm. I kan jo også godt høre det. Hvis der kan nogen lide. Han ikke er så lækker ikke mere, så du kan bare holde det der. Du kan holde dem. Vi skal være ved skeleton næste gang. Nej, men det har det er læk. Det lækker ikke mere. Det virker stadigvæk ikke. Det lækker heller ikke for mig i går. Ja. Ah, kom nu her. Kom de må også være der. Jamen, jeg er ikke sådan en her fucking ude. Løb. Mærk. Hvor skal du til dig, Oskar? Løb. Jeg har ham. Nej, Niklas, nu. Undskyld. Nej, jeg glemte, jeg ikke havde det der. Mig. Han er herovre. Oh, what? Snickers. Så. Skal ikke sætte de der halløj? Et halløj. Bare løb. Eller ja, nej. Der er en, der rammer mig til en t-shirt. Fucking Kimi. You know to back to a life, motherfucker. Fucking, jeg har ham. Nå, det var meget død. Haha. Okay, den ene mand er ude. Han er ude, Skilton. Vi kan godt nok ham. Og Niklas, kan du godt se mig? Jeg skal lige prøve at se. Nå, nej, der er sådan en zombie pigmen efter mig. En zombie lort. Og jeg bruger ikke min TMC, pas på. Pop. Så dræber ham. Så jeg på. Ej, kom nu her. Så jeg ramte ham rigtig meget med min TNT. Og så laver vi bitch fright, man, motherfucker. Hvad? Hør den lille ven, yes. Og... Kom lige holdt tilbage. Jeg har 139 igen. Vi tager det samme igen. The end. Ja, vi er tilbage. Hej, YouTube. Og ved du, vi vil sende IP'en i beskrivelsen. Ja. Eller der er faktisk... Altså, vi er inde på 4 CPG nu, men der, hvis du søger 4 CPG af, og 5 CPG af, og 6 og sådan noget, helt op til 90, så Men hvis der står med et eller andet rødt skrift, det betyder ikke, at I ikke kan komme ind. Det betyder, at I vil være VIP eller pro for at komme ind. Ja, det betyder så, at I ikke kan komme ind. Det betyder, at serveren er fuld. Ja, det betyder, at serveren er fuld. Og man skal være VIP eller sådan noget, for at man kan komme ind også. Og så er der en eller anden, der bliver kigget fra serveren, på grund af, der er en, der joiner. Og det har vi aldrig prøvet, men det kan være, I kommer til at prøve. Og jeg har ikke så mange liv tilbage. Jeg skulle heller ikke. Død! Nej, Niklas, din. Jeg kunne ikke selv klare det, mand. Dobbelt tøft, tror jeg. Niklas, kom, vi gemmer os hernede, den her. Hvad så, Niklas?
Der kommer en. Man kan ikke se deres kraus. Vi står lige sådan her. Nej, der er der prøver at nakke mig bagfra. Okay, vi nakker. Nej, jeg har kun halvdelen tilbage, og nu gider. Skud til en se. Godt, jeg har et liv tilbage. What? Hvad er det for en? Kom lige, deres crouch. Jeg kigger med 5 på. Hej Frederik. Vi kan skynde crouch, han kan se dig. Hej Frederiksen, så ser det ikke ud på min skærm. Nej. Undskyld. Jeg har 2,5 liv. Jeg har ikke mistet nogen liv nu. Niklas, nu er der ikke det der lava. Der er ikke sgu med bur pil ned på mig. Det ved jeg, jeg nakker. What the? No. What the first? Nej, det er sådan her. Hardy. Niklas, se her. Hardy. What? Se her. Hvis man gør sådan her, så lader man ud over. Nice, ikke? Ja. Nej, jeg får også klasse af det. Jeg er tysker, så siger man. Hva? Hva? Jeg dør lige om lidt. Nej, for jeg dræbte ham. Okay, vi laver bitch fight. Bitch fight? Så er du skal dø en gang eller to, det er mest. En gang. Og må ikke til det at gå med. Nej, det er gjort. Ej, det er også lidt dårligt. Okay, tag den. Okay, hvor mange TNT har du? 0. Men jeg bruger alle mine. Okay, skal vi begynde at fight nu, ikke, eller? Ja. Gør vi? Ja, ja, bare. Det er jeg fuld liv. Ja, det har det jo. Fuck dig. Hvordan gør du det? Jeg vil så fucking mange liv. Ej. Hvad? Hvad? Magter dig ikke. Hvad? Nej. Nu spilder jeg lige et stykke TNT på dig. Jamen, min lortemus! What? What are you doing, motherfucker? Nej! Yeah, fuck! Jeg vandt. Du er min mus. Okay, vi ses YouTube. Hej.